Hvad er klokken? Oh nej, den er snart 12. Jeg har noget Lukas at spille due. Jeg tænder lige lyset. Oliver, har du ikke spist morgenmad endnu? Nej. Klokken er allerede over 12. Det er jo snart frokosttid. Det vil jeg ikke. Prøv også lige at åbne dit vindue. Der er mega lummert herinde. Okay, Lukas, jeg skal lige gå og åbne vinduet, så kommer jeg tilbage. Og kan du lige lave frokost til mig? Det er overvist, hvis jeg kan lave det. Okay. Men også kun fordi det er weekend, så. Okay, tak. Okay, nu kan vi sætte tilbage nu. Ejderpiks. Jeg skal lige smage den. Det smager godt. Two hours later. Oliver? Hvad? Har du en lektie for i weekend? Nej, det tror jeg ikke. Hvad med den her tallerken? Den har stået i 2 timer. Skal den ikke ud? Kan du tage den? Jeg kan have en solo. Ej, det kan jeg i hvert fald ikke. Den tager du selv. Fint. Kan det hurtigt. Oliver? Hvad nu? Sidder du stadig på spiller? Ja. Det kan du da se godt. Du skal ud og få noget frisk luft. Hvorfor? Du skal ikke sidde og spille hele dagen. Gå ud nu. Fint. Har du allerede været ude og få noget frisk luft? Ja, jeg har været ude. Drenge, vil du være med til squat? Gider ikke mere, seriøst. Den klokken er ikke engang 12 endnu. Nå, så lige hvor jeg var. Vi ses, drenge. Two hours later. Oliver. Hvad laver du? Klokken er over 2. Du skal sove. Det er weekend. Ja, men det er ikke til klokken 2. Nu skynder dig lige. Ja, det er slukket efter det der game. Ja, husk lige at være stille. Isabella, hun sover altså. Ja. Der kom en mega fedt skin i iTunes-shoppen. Og jeg har ikke flere V-Bucks. Må jeg låne et kreditkort? Nej, har du flere penge på min My Money-konto? Nej, jeg har brugt dem alle sammen på V-Bucks, og nu har jeg ikke flere. Kan du bare give mig nogle opgaver? Senere, når jeg står op. Okay. Jeg fik desværre ikke lov til at låne min mors kreditkort, men heldigvis har jeg My Money-appen, hvor jeg selv kan købe V-Bucks. Og hvis du ikke allerede ved, hvad det er, så kan jeg lige forklare lidt om det. My Money-appen er en lommepenge-app, hvor dine forældre kan give dig opgaver, som du kan udføre, og så får du nemlig moneter, som du kan bruge f.eks. til V-Bucks og andre ting. Den er meget let at bruge, og den er helt gratis. Og du kan bruge dine penge, som du har sparet op, i over 25.000 butikker i Danmark. Så det er altså rigtig smart. Og så er der nok nogen, der tænker, hvorfor bruger du ikke MobilePay? Og det er fordi, jeg ikke er gammel nok. Jeg er kun 12 år, og du skal være 13 år. Så det er derfor, jeg ikke bruger MobilePay. Og det er der, hvor My Money-appen er perfekt til os under 13 år. Fordi dine forældre kan se, hvor mange penge du har brugt, og hvor mange du har tilbage. Og du kan da også trække penge tilbage, hvis du ikke har gjort din opgave ordentligt. Og appen kan downloades ind på App Store og Google Play, så skynd jer ind og download den. Jeg har faktisk i samarbejde med My Money tænkt mig at udlåde 13.500 V-Bucks til en af jer derude. Og det er meget enkelt, det I skal gøre. 1. Så skal I selvfølgelig like den her video.
2, så skal I huske at subscribe. Det er meget vigtigt. Og så skal I downloade My Money appen, og så skal I gå ind på mit seneste Instagram billede og skrive My Money ned i kommentarfeltet. Og så er du simpelthen med i 13.500 V-Bucks giveawayen. Men I kan læse meget mere nede i beskrivelsen og se, hvornår jeg trækker vinderen. Men tak for så med. Vi ses i næste video.